fortælle lidt om dit spil, og hvordan du har lavet det? Jo, jamen, jeg lavede det her spil sammen med Niklas, ham der sidder ved siden af mig. Da vi skulle lave en aflevering i samfundsfag, og i og med, at jeg ikke gad at skrive en kæmpe aflevering, og det gad Niklas heller ikke, så besluttede jeg os for, hey, vi laver da et computerspil om global opvarmning. Fordi det kunne da være skide sjovt, simpelthen. Og det gjorde vi så, og det blev ikke særlig godt, og det var, ja, alt andet end flot, og det var dårligt, og ja, grimt. Simpelthen alle synonymer for dårligt. Men vi bestod, så det var egentlig fint nok. Så hørte vi så om, at der var DM, og vi tænkte, vi kan ikke aflevere det her, det er simpelthen for dårligt. Så vi besluttede os for at tage samme koncept, samme idé, bare som 3D. Og det er så det, som resultatet er nu. Selve spillet, det handler egentlig om, at du styrer den her øs strømforsyning. Og du har sådan en lille by herhenne på den anden side af fjorden, som så skal modtage det her strøm. Ja, og mens du gør det her, så skal du så får du nogle udfordringer, som at der er et eller andet atomkraftværk, der er sprunget. Du producerer ikke nok, så byen er sur på dig. Du har lige pludselig ikke penge nok, så byen er sur på dig. Eller du forurener for meget, hvilket alt sammen leder op til, at man taber spillet. Så Butterclat, det er tre personers lokal co-op, brawl-agtigt spil, hvor man spiller smørklat, og hvor man så arbejder sammen, men man skal passe lidt på, fordi den, du arbejder sammen med, kan hurtigt blive smørklat, og så er du pludselig mod dem. Så det er et kaotisk, men meget simpelt spil, som alle, og børn, voksne, I ved det, de kan samle op og spille det. Og så for sådan at spice det lidt op, så har vi sådan tilføjet nogle forskellige ting dertil. For eksempel så falder der ind imellem køleskab ned fra himlen, og sofaer, og dem kan du så få i hovedet, og bliver forvirret, og kan ikke flytte dig. Ja, så det i bund og grund en opgraderet version af lejen, som Ørklæd, vi har lavet. Trøm er at få det udgivet. Vi tænker at få det ud på Steam, som altså en stor platform, som mange kan spille på. Så vi vil gerne have lidt længere først. Eventuelt, hvis der er vi heldige, så kunne vi godt tænke os at få en publisher på, som der kan udgive det for os. Altså, nu må vi se, om det kan blive en realitet, jo. Og vinderen er We Know. Og bare lige for at nævne, de her to Sonos og en kodeskærm. Og I sagde, I synes jo, det var et perfekt spil, eller ja, hvad det var, I sagde, I synes, det var rigtig godt lavet. Så ja, det får vi med på vejen. Og en. Og jeg ved ikke, hvordan du skal få det her med ned, men du bare kommer hen til bagefter. Okay? Du kan lige vende dig til kameraet her. Ja, ja. Okay, give en krav, yes! Give en krav!